Vi skal i det følgende kigge nærmere på menneskets nervesystem, hvordan det er opbygget og hvordan det fungerer. Det bliver spændende, så håber du har nerver til det. Vi er som mennesker helt afhængige af vores nervesystemer. Det gør nemlig, at vi kan bruge vores sanser. For eksempel at vi kan se, når der er rødt lys ved lyskrydset, høre en ambulance i udrykning osv. Det sørger også for, at vi kan trække vejret og at hjertet slår. Nervesystemet sørger kort sagt for både at sende signaler fra kroppen til hjernen eller rygmarven og ordrer fra hjerne eller rygmarv ud til kroppens muskler. Det er et slags kommunikationscenter. Eksempelvis registrerer du måske en høj lyd, der får dig til at reagere. Det er hjernen, der har bearbejdet input, og er lyden tilstrækkelig høj, beskytter du dine ører og høresansen. Vores nervesystem er opbygget af nerveceller, også kaldet neuroner. Neuroner består af en nervecellekrop, hvorfra der udgår dendritter, der kan modtage beskeder fra andre celler. Fra nervecellekroppen udgår også aksoner, som er beskyttet af myelinkæder, som sikrer, at impulserne fungerer hurtigt. Neuronerne indgår alle i et stort forgrenet netværk, hvor de sender signaler på kryds og tværs mellem hinanden eller til eksempelvis en muskelcelle. Vi skal nu se nærmere på nervesystemets anatomiske opbygning. Den består af centralnervesystemet og det perifere nervesystem. Først kigger vi på centralnervesystemet. Det består af storhjernen, hvor venstre halvdel bestemmer over højre side af kroppen, og højre halvdel styrer venstre side. Lillehjernen sørger for, at vi kan koordinere vores bevægelser, for eksempel når man prøver at stå på hovedet. Den forlængede rygmarv er med til at regulere for eksempel kredsløbet og vores vejrtrækning. Måske kender du udtrykket, det sidder på rygmarven. I hvert fald er det her sanseindtryk fra kroppen modtages og sendes videre til hjernen. Ligeså sender rygmarven også impulser fra hjernen ud i kroppen. Vi er nu nået til det periferiske system. Det periferiske system er kort sagt det netværk af celler, der går fra centralnervesystemet og ud til resten af kroppen. Man kan sige, at det ligger i periferien af centralnervesystemet og sørger for kontakten eller forbindelsen med eksempelvis din pegefinger. Til sidst skal vi kigge nærmere på nervesystemets fysiologiske opbygning. Den består af to dele, det somatiske og det autonome. Først kigger vi på det somatiske. Det somatiske system er viljestyret, det vil sige, det er en bevidst del, som vi selv kan styre. Det består dels af en sensorisk del, som er indadgående nerveimpulser. I kroppen har vi forskellige receptorer, f.eks. smertereceptorer, der via det sensoriske system sender besked til hjernen, når det f.eks. gør ondt i foden under løbeturen. Hjernen behandler beskeden og sender impuls via det motoriske nervesystem til musklerne om, at nu skal du stoppe med at løbe, da smerten er for stor. Endelig er vi nået til det autonome nervesystem, som regulerer de ubevidste funktioner. Det er opdelt i det parasympatiske system og det sympatiske system. Det parasympatiske system fungerer under rolige omstændigheder, for eksempel efter et måltid mad, hvor spytkirtler sørger for større produktion, hvorved vi bedre kan fordøje kulhydrater. Det sympatiske nervesystem træder derimod i kraft ved større fysisk eller psykisk udfoldelse. Eksempelvis stiger hjertets frekvens og slagvolumen under løb. Tak fordi du lyttede med.